og hjertelig velkommen til den her video. I den her video, der skal I simpelthen følge med i min børnefødselsdag. Så det her, det er simpelthen bare, hvor vi skal i svømmehallen og på mærken og hygge og pyjamas party og så videre. Så er vi lige kommet ind på svømmehallen. Vi sidder i Mutas bil lige nu, og de andre tre piger sidder i Trokkers bil. Og nu skal vi på mærken! Alle mine piger, de er fra min klasse, eller ikke alle, men nogle af dem, dem jeg i hvert fald er rigtig meget sammen med, de skal sove med mig i dag. Så det er lidt pyjamas party på McDonald's, og flæskhalsen peger på, og lege, og fri lege. I kan altså ikke sidde her. I bliver nødt til at gå et helt andet sted. I kan gå ind i lejerummet. Det er bare mig. Det er kun mig, jeg vil prøve. Skål for Nias fødselsdag. Skål. Skål. Tak for mad. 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 Velbekomme. Jeg tror jeg godt, jeg ved, hvad det er. Åh, det er så kreativt. Ja. Yeah. Det er så kreativt. Har du selv lavet det der? Ej, må jeg lige se. Ej, har du selv lavet det? Ej, må jeg da lige. Ej, må jeg da også lige. Jeg skal også se. Ej, jeg får det til min fødselsdag. Ej, nej, hvor er de alt for flotte. Ej, Johanne, du er crazy, jo. Har du selv lavet det her om? Mm. Far. Prøv lige at se, Johanne har selv lavet det her. Hold op, det er fint, hva'? Ja. Wow. Okay, jeg ser bare brevet. Der står en mærkelig ting i brevet, okay? Ej, tak. Hold da op. Det var godt nok voldt mange penge, Naja. Hej Naja, tillykke med fødselsdagen. Jeg elsker dig meget. Nej, hvad står der der? Der står mega meget. Mega meget. Du er mega sød og flot. Håber du har det godt med livet. Haha, tillykke, Marusha. Jeg håber, du har det godt i livet. Tak, Marusha. Det var så lært. Hva? Hvis du lukker, så har du det. Hold da op. Plus, at jeg har fået 50 kroner af Frikkes mor. Hold da op. Min mor har flottet sig. Jeg håber, du får de dejligste dage med en masse af fest og fejring. Knus fra Frikke og Kro. Frikke og hvad? Og Kro. Kro? Kro! Ved du ikke, hvad Kro betyder? Nej! Det betyder alle de andre. Det betyder muuuu! Er det her en tusser? Jo. Og sprit? Tak, Frikke. Og den der. Tak. Ja, det, jeg ved ikke, hvad hun har fået. Ved du det? Ved du, hvad det er for en gave? Nej. Det var nej. Ej! Ej. Og så kan du selv, klippe dem og så male dem. Ej. Og... tak! Endnu flere! Er alle tilfredse med, hvordan de ligger? Ja! Yeah. Skal jeg hente alle bamserne frem, Naja? Jeg har alle mine! Jeg har også mine! Jeg mangler mine. Ja, vi skal have bamsefest. Kom, hent alle bamser. Og pyjama. Hent mine to kasser og bare hent dem ud. Bamser! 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 Den her er lidt cutie. Creepy den her. Ej, stop! Stop, den er creepy. Kan I så godt? Ja. Yeah. Jeg har fået en myggestik. Oh no. Og der er mange folk, der har glædet sig til det, og ikke. Hvis I ikke har glædet jer til det, så lad være med at spole ud. Men der er det simpelthen et haul. Og hvis folk ikke ved, hvad et haul betyder, så er det bare, hvor jeg viser alle mine gaver, jeg har fået. Først og fremmest fik jeg et
fødselsdagskort. I et fødselsdagskort af min veninde. Så fik jeg nogle sokker af min veninde Frikke. Jeg elsker donuts, så det passer meget perfekt. Og så fik jeg simpelthen sådan en her kæmpe bubble tea. Det er ikke bubble tea, men det er bubble tea bobler. Det var virkelig godt. Jeg elsker det. Så har jeg simpelthen fået en håndsprit af Frikke også. Prøv duft. Duften er godt. Så fik jeg også den her, Frikke, og det er sådan meget flotte små tusser. Nogle smykker af min veninde Johanne. Hun er virkelig kreativ. Hun spurgte, om jeg kunne lide guld eller sølv, så sagde jeg sølv. Og det er virkelig pænt, jeg ved ikke, om I kan se det. Altså, for I prøv lige at tænke på, at hun har selv lavet det her. Det er jo helt sindssygt. Jeg blev virkelig også forskrækket, da jeg åbnede den her æske. Så fik jeg en Pernille Kortin-ring af min faster. Og det var simpelthen den her. Og der sagde jeg også, at jeg ville have den i sølv, for jeg elsker sølv. Og den fik jeg i lille, fordi at sådan en her kæmpe en, den vil ikke passe mig så. Så fik jeg også sådan en her af mor og far. Og lys, det synes jeg er rigtig hyggeligt. Og så har jeg fået de her fedeste sko, jeg bare opdagede inde på. Må jeg godt sige det? Inde på Zalando, og det er Nike Air. Og så fik jeg strømpebukser af mor og far. Og så fik jeg den her halskæde af Dennis og Amalie. Kan se det? Så fik jeg også falske negler af Max, og dem har jeg allerede brugt. De er bare pinke. Jeg fik penge til Kvickly, fordi at jeg elsker Kvickly. Og så fik jeg den her hagekasse af min mor og far. Hvis I ikke har set min mor og fars video, så må I da lige hoppe ind og se den, hvor de spraymaler min væg. Og jeg blev ikke ret glad, og så tænkte de, ah okay, vi maler det over præcis på hendes fødselsdag om morgenen, så hun ikke ved det, så hun får en overraskelse, når hun kommer hjem. Se det! Da-da-da-da! Wow! Så fik jeg også et billede, som jeg har ønsket mig. Nu har jeg sådan en grå væg, og det er jeg virkelig glad for. Bad tak. Og det er jeg også virkelig glad for. Det er godt nok lidt for stort, men det... Og så fik jeg også noget modern, og det er jeg sygt glad for, fordi det er virkelig noget, jeg ønsker mig, og jeg ved bare, jeg ikke må få det af mor og far. Og det er en barnevogn. Ja, jeg leger med dukker, så er det sagt. Vi kan da lige hoppe ud og se den. Man kan også tage den her af, så det bliver til en klapvogn, men jeg magter ikke lige. Så kan jeg gå rundt og gå ture med min mor og far. Og lige nu sover hun faktisk. Vi skal da ikke forstyrre hende mere, tænker jeg. Men det var egentlig også alle mine gaver, og jeg vil bare sige, at jeg elsker jer, min familie og alle dem, jeg har fået gaver af. Og tusind tak, fordi I så med i den her video. Jeg håber, I kunne lide at se min fødselsdag og haul. Så ses vi bare i næste video eller vlog, hvad det nu ender med. Mamma!